Jeg hedder Tilde, jeg er 14 år. Jeg har cancer i hjernen, og jeg har fået en pris for at hjælpe andre. For lidt over et år siden, der var jeg helt normal. Der gik jeg bare rundt og var sammen med mine venner og veninder og lige i klub. Men så i påsken sidste år, hvor jeg bare slog græs lige pludselig uden, at græslåmaskinen var tændt. Og så vidste min mor godt, der var et eller andet galt. Så hun ringede til lægen, og lægen ringede så til en ambulance. Der ringte til en helikopter, der kom, og så fløj helikopteren mig til Skejby for at prøve på at finde ud af, hvad det var, jeg havde. Jeg har jo kræft i hjernen, og det er lidt farligt, fordi at det kan gå ind over min tale, mine bevægelser. Altså det der med, at jeg kan se med hørelsen, altså det kan gå ind over alt jo, fordi at det er jo trods alt hjernen. Tilles sygdom er meget sjældent at få som barn, og da lægerne opdagede den, så gik de i gang med behandlingen. Jeg skulle til stråler, hvor der er, de har sådan stråler i mit hoved, for at prøve at formindske den bare en lille smule. Efter jeg kom hjem fra hospitalet af, så tænkte jeg, at jeg ville samle penge ind til Knæk Cancer Showet. Så blev jeg enig med mine forældre og besluttede mig selv for, at vi skulle have en fælles spisning. Og her betalte flere end 400 mennesker for at spise med. Samtidig så samlede elever fra Tilles skole pant, en pølsevogn donerede penge for hver solgte hotdog, folk solgte deres ting og donerede penge til Tilde og en hel masse andet. Pengene skulle gå til at hjælpe andre med kræft, og Tilles indsamling den stak fuldstændig af. Og så fik vi så indsamlet i alt 750.000. Det er ekstremt mange penge. Jeg havde ikke lige set den komme. Det betød så meget for mig, at jeg skulle hjælpe andre. Men også fordi jeg godt kan selv blive lidt ked af det, hvis jeg bare bliver hele tiden ved med at bare tænke på mig selv i, at jeg er syg, og det duer slet ikke. Og hendes indsamling betød også, at hun blev nomineret til en pris for at hjælpe andre. Vinderen er Tilde Tøt Thomsen. Jeg har fået en pris for at være mønsterbrødre. Det er jeg meget glad for. Stort tillykke. Det betyder sådan lidt, at folk kender, at jeg har faktisk hjulpet med det her, og at de synes, det er sejt, det jeg har gjort. Ja, det har været meget fedt. Og det er ikke kun i Tildes vindueskarm, at man kan se prisen. Det er lidt vildt at tænke på, at man ligger der på fliserne i Ringkøbing by. Det er mit navn, der er der. Det er lidt vildt. Så er det så her. Det er vildt, fordi at, ja, nu er man her jo. Man ligger lige der jo. Altså, jeg synes jo, det er helt vildt at tænke på, at hvis man kan sige bare på grund af, at jeg har hjulpet folk, at så skulle jeg ligge her.